Kredsløbet af Niels Petersen. Op vi stod at lede, nogle efter lykke, nogle efter sandhed, nogle efter lysten. Fælles for de fleste var, da dagen hældede, tomme, trætte hænder. Et er vist, at kampen, ej behøves kalde, venter på os alle, rækker os sin krone. Kronen er af torne. Tornene skal blomstre. Søde, bitre blomster. Blomsterne skal visne. Bladene skal falde. Blomster er det første. Frugter er det største. Frugter elsker kampen. Kampen giver os torne. Tornene skal blomstre. Søde, bitre blomster.